og så slukker den selv. Ja, så nu var vi... Det er også bare et spiontræk, at du sidder helt, her sådan helt og bremser. Det gør vi ikke. Vi sejler, de snyder ikke hinanden. De snyder ikke hinanden i vandet. Nej. Jeg ved ikke, jeg synes jo, at Jørgen Svendsen er rigtig sød. Han har også været sådan lidt, han vil også gerne være gode venner og sådan noget. Jamen han er jo... Han er